Jeg synes, det har været en fantastisk messe. Vi har haft mange besøgende. Der har været mange kunder, vi kender, men der har også været nogle enkelte nye. Så nu har vi lidt opgaver, vi skal hjem og arbejde på, og så ud og besøge kunderne igen. Vi har deltaget på automatikmessen af flere omgange, og vi vælger at komme tilbage, fordi det er et godt sted for os at være. Det vi får ud af at være med på messen her, det er selvfølgelig at møde både nye, men også eksisterende kunder. Her har vi en mulighed for at fremvise vores produkter i et setup, som på ingen måde kan lade sig gøre ved almindelige kundebesøg. Vi synes, det er et rigtig godt sted at komme tæt på specielt de sjællandske kunder. Vi har udstillet her i mange år og kan se, at vi kommer i dialog med rigtig mange ingeniørhus, uddannelsesinstitutioner og mange af de sjællandske industrikunder. Det, der er rigtig fedt også ved at være her, det er, at det er en koncentreret messe, det er en lille messe. Man kommer til at tale mere med sine kollegaer og dermed få udvidet sit eget netværk. Vi er stødt på flere udviklingsafdelinger, som har skiftet basering. Noget, vi normalt ikke ville have fundet ud af, medmindre vi var på den her messe. Vi vil helt klart anbefale at deltage på messen. Vi har gjort det igennem mange år og har fået rigtig mange konstruktive samtaler med eksisterende kunder og potentielle kunder. Jamen, vi vil helt sikkert anbefale andre at deltage her på automatikmessen. Vi føler, at vi har fået rigtig meget ud af det, og det er en god mulighed for at møde kunder, leverandører, branchefolk og netværket på kryds og tværs. Så klar anbefaling herfra.